Ça, c'est l'été qui est sur ça. Donc, il va. TR, Emily, Emily, ce parti. Pour le reste, Tony, Josh, Mellow. Start nummer 12, det er Willy Pallesgaard, hvor man gerne også klar i pit. Og start nummer 13, det er Cecilie Høje Rasmus. Start på opvarmningen. Det er ikke noget, der er i brug, men der er i brug, så er det en gang, der er i her. Nu har han fandt, at han er i brug. Ja, det er også. Det er godt, tak.